meget. Jeg træner 5 gange om ugen. 2 af de 5 gange, de er fodbold. Og så træner jeg styrketræning resten 3 gange. Og så har jeg selvfølgelig kampe i weekenderne, som er rigtig meget intervaltræning. Da jeg startede min første Cooper-test, der løb jeg 2.200 meter. Det svarer til et kondital på 37. Det er rigtig skidt. Herfra der har jeg brugt Borg-skalaen til at bedømme, hvor hårdt det var at løbe. Der ligger jeg til 16 på 18. Mit mål er, at jeg gerne vil kunne løbe 5 km uden at stoppe. Og det er cirka at forbedre mig med 5-10%. I den første uge, jeg har trænet, efter vi har lavet den her aftale, der har jeg spillet fodbold på første dagen. Det var 1,5 time. Det var høj intensitet. Jeg gennemførte træningen, og skalaen var ifølge min vurdering til en B17, B20. Og ifølge min egen dagbog, som jeg skrev, så startede vi ud med at løbe 3 gange. Og så efter, vi skulle løbe 3 baner, svarende til 1,2 km på 5 minutter. Og efter det, så starter fodboldtræningen. Det var en hård træning. Og så på mit andet træningspas, som er nede i fitnesscenteret, der trænede jeg i 2 timer. Jeg gik efter hårdt styrkeløft med 6-8 gentagelser, og det skulle være så tungt som muligt. Tilsvarende B18 til 20. Min lille dagbog, der har jeg skrevet, at jeg startede med en let opvarmning af min skulder og albue, og herefter så begyndte jeg sådan med stille og rolig vægt. Og så når jeg har lige først taget det første sæt, 2 sæt for at varme op, så tager jeg det højeste på, jeg kunne. Mit tredje træningspas, det foregår i, at jeg spiller fodbold 1,5 time. Fokuset her var intensiv fodbold med fokus på possession og interval. Det var nok noget af det hårdeste, jeg nogensinde har prøvet. Den vurderede til en 19-20 stykker, fordi det var godt nok hårdt. Jeg skrev også selv her, at jeg var helt død. Jeg kunne slet ikke løbe mere. Jeg begyndte nærmest til stjerner. Træningspas 4, den uge, det hed på at fitness, fokus på ryg og ben. Det var ikke så slemt, synes jeg. Jeg skrev også, at træningen i dag, den var ikke så god. Da mit fokus i det mere bare lå på at få trænet, bare for generelt at få trænet, så den var ikke helt på toppen. Træningspas 5 den uge, det var en weekendkamp. Jeg spillede 67 minutter. Jeg startede ind mod Køge Boldklub. Og det bliver en hård kamp med en masse offensive angreb. Uge 2, der starter jeg sådan lidt forfra. Først så gør jeg mit træningspas for fodbold. Det var ikke vildt slemt. Det var meget stille og roligt. Det var høj intensitet. Mit træningspas 2, det gennemførte jeg ikke. Fordi jeg synes sgu ikke lige, jeg magtede at træne den dag. Og træningspas 3, det kom jeg så selvfølgelig til. Det var så fodbolden. Her var det mere fokus skud på mål. Så en masse løb selvfølgelig, men mest fokus skud på mål. Men det var stadig mega hårdt, fordi jeg synes, at jeg havde godt nok fået ondt i mine skinneben her. Især når man løber, og du træder fra, når du skal skyde ud på støttebenet. Det synes jeg godt nok presser på skinnebenet. Træningspas 4 den uge, det lå på lidt fokus på ryg og arme. Det gennemførte jeg. Jeg synes, at det var meget stille og roligt. Jeg trænede med en ven. Så det var okay. Mit træningspas 5 igen, det var en fodboldkamp i weekenden, hvor jeg har spillet alle 90 minutter. Det var nok noget af det hårdeste fodboldkamp, jeg har prøvet. Det var mod Havdrup, som har 2-3 divisionsspillere med. Så man skal virkelig sørge for at lukke dem ned. Og så i uge 3, der havde jeg lidt problemer med at træne. Jeg kunne ikke komme så meget herned. Mit første træningspas, det var fodbold. Det kunne jeg ikke på grund af arbejde. Mit andet træningspas, der kunne jeg heldigvis gå ned og træne hårdt. Og mit tredje træningspas her, det var også ret fint. Det var også lidt god fodbold med fokus på lange afleveringer og præcise bolde. Jeg synes, at jeg var træt i hovedet her, men det er fordi, man er simpelthen så koncentreret, når man skal slå lange bolde. De skal være så præcise som muligt. Og her, træningspas 4, der magtede jeg simpelthen ikke gå ned og træne. Det kunne jeg ikke lige få mig selv til. Og med træningspas 5,
der var der bare ikke nogen kamp. Så i 4. uge, der havde jeg også noget rigtig dårlig træning. Den første dag, der fik vi til gengæld løbet helt vildt. Der fik vi både noget høj intensitet. Vi fik, og ifølge min egen dagbog har jeg skrevet, at jeg løb rigtig meget. Vi lavede ikke andet end bare at løbe i 1,5 time. Og så de resterende dage, træningsdag 2 her, der fik jeg næsten ikke trænet. Der fik jeg slet ikke trænet, fordi jeg var så død i kroppen efter dag 1 her. Det var træningspas 3. Der kunne jeg heller ikke, først skulle være sammen med min kæreste. Vi skulle ud og se et andet sted, der kunne jeg simpelthen ikke træne. Træningspas 4, det var 2 timers motion, og det var sammen med hendes hund, hvor vi bare gik en lang tur. Så det gælder nok, men det var ikke sådan super meget. Og så træningspas 5, der var ikke nogen kampe den uge. Går vi videre til uge 5, jeg har ikke været længere end uge 5. Fordi jeg har glemt at tage statistikker derfra. Men der første træningspas, der lavede vi ikke noget. Vi snakkede taktik, snakkede om bevægelse for bolden og position. Træningspas 2, der havde vi en bentræning. Det skulle bare være så hårdt som muligt, fordi jeg lige manglede at gøre op for de andre dage her. Træningspas 3, der kunne jeg så ikke engang træne, for der jeg skulle træne lidt for hårdt. Ben var helt døde. Træningspas 4, det var i 2 timer, hvor jeg fokuserede på arme. Det var nok nogle af det hårdeste armtræning, jeg har haft længe. Jeg skriver selv her, at i træningen var jeg efter træningen var jeg sindssygt død. Altså jeg kunne ikke engang vaske mit eget hår i badet, så tunge var min arme. Og så havde jeg heldigvis lige en kamp i weekenden. Og det var også bare et hård kamp med masser af offensiv løb. Så går jeg lidt ned og kigger på min Cooper-test her, fordi da jeg så skulle lave min afsluttende Cooper-test, der havde jeg simpelthen fået ondt i skinnebenet efter den her kamp. Så jeg kunne ikke rigtig løbe. Jeg har også skrevet, at det var skidt. På 12 minutter løb jeg kun 2.000 meter, så jeg er faktisk faldet i at kunne løbe. Jeg har faldet 200 meter, hvilket ikke helt giver mening i forhold til, hvor meget motion jeg havde. Så det var faktisk rigtig skidt. Men til gengæld i mit motionsløb på den der 60 minutter, der kunne jeg løbe de 5 km på 30 minutter. Og det betyder jo så med kondital, det må være blevet bedre, fordi hvis man tager, at jeg løber 2 km på 12 minutter, så 12:24. Det skulle så være 4 km. Ja, så jeg skulle være blevet noget bedre. Som jeg lige kunne regne ud via en app, så lå mit kondital altså på 44 nu. Og da vi startede, der lå det på 37. Og så har jeg valgt at fokusere her lidt på tabellen her, som er inden for vores Yu-Gi-Oh, eller hvad Yu-Gi-Oh, jeg kan ikke huske, hvordan jeg udtaler det. Men den viser egentlig bare, at når man starter det her, for at kunne opnå maksimal præstation, så kigger man altså først, så tager man en træning. Det er det røde felt, det er mega hårdt. Så skal du altså restituere imellem 0 og 24 timer, før du kan træne igen, for at få den bedste, bedste ydeevne. Så hvis du ikke holder den her pause, og du træner igen om aftenen for eksempel, så kan din krop ikke sådan rigtig restituere. Og det får en betydning for, hvor godt du opbygger muskler. Så derfor kan man ligesom analysere, at du træner i det røde felt, og så holder du en pause på de her, hvis man skulle kigge på det her, så er det jo lidt over 24 timer. Det er lidt mere end 24 timer. Og så kan du tage en ny træning. Når du så gør det, så kommer du her ved et højt felt. Så træner du igen, så kan du ikke træne. Og så igen 24 timer efter. Så stiger du en lille smule, fordi at du river din muskelbånd over, muskelfiber over inde i din arm, for eksempel, hvis det er arm, du træner. Og de vil så blive opbygget stærkere ved grund af protein. Og det kan man så blive ved med at gøre, og så vil dine muskler vokse for hver gang du gør det.